Theo, hvorfor prøver de at humpe dit ansigt? Nej. Jo, jeg har. Nej, det er til Mikkel. Oliver Mikkel, han må godt. Mikkel må alt. Mikkel er en gud. Mikkel er en legende. Han ser lige Oliver tige stille. Hvad er du gjort? Det er fordi jeg sagde det, så han sagde det også. Du er så en pest, Theo. Mikkel. Ud med Det dig. var så meget rekordlængde der. Ud med dig, Mikkel. Jeg synes, du skal lade Mikkel. være med at slå din mindre Jeg slår ham ikke, jo. Jeg bærer ham. Ud med dig, Mikkel. Mikkel, jeg putter dig på jorden, hvis du ikke lader være med det der. Lad være med grip til mine ben. Mikkel, jeg ligger der på gulvet. Ja, nu må du Det ligge er der. voldsomt, det der. Nu må du ligge der. Jo. Det er vold mod mindre søskende, Jeg det rører der, ham Theo. ikke Det er engang lige nu. det er ikke okay. Jeg rører ham ikke lige nu. Jeg vil gerne væk herfra. Theo er en dårlig teammate. What? Hvad har I har gjort? Det er jer, der har efterladt mig. Nej. Er det ikke rigtigt, Victoria? Vi kunne aldrig finde på det. Hell no. Nej, jeg har en Jeg havde lovlig. bedre en Oreo på pind. Hvordan kunne I gøre sådan noget med mig? Nu dør jeg jo. Victoria, kan du lade være med at gå fra mig? Jo, jeg prøver faktisk at vinde det, okay? Nej, jeg fucking havde den der mund. Underligt sagt. Men var Nej, det, der tog mine jo. penge? Oliver. Ikke mig, for jeg var helt Oliver, bagerst. hvordan kunne du tage min lighter? Nej, Fordi det det var gjorde mig, der- Oliver! Jeg kan ikke Oliver, lide dig du tager mere. det. Jeg kan ikke lide dig mere, Oliver. Oliver, du tager seriøst det hele. Ja, der var seriøst diamanter der, og så kommer du bare tager det. Hvad fanden, der er noget, der larmer for, man gør. Hvad fuck er det her? Jeg har sådan en æg-agtig ting. Nogle af jer, der gerne vil have en... Jeg har taget den. Cookie! Du er sikkert, hvor det er det. Vent, vi skal gemme os, det ved jeg godt, ikke også? Det kan du ikke vinde. Det kan du ikke vinde. Jeg skal åbne for Cookie. Hvad mener du? Nej! Ej. Ikke nu, din fucking... Ej, det kan du Lol. ikke mene, det der! Lol. Jeg har fået en lysende rotte. Hvad gør den der? Hvad skal jeg med den der mund, der kommer op på Du mit skal tage ansigt? lys. Du skal bare have noget lys. Nå ja, der sker ikke noget. Fordi Det er sådan du noget, nåede- Nej, men Amnesia det, shit. nej, men det kommer tættere. Den kommer langsomt tættere på. Jamen, jeg tror bare, det betyder, at du ikke rigtig dør af He's a den. for real a-hole. Fuck, nej, jeg Fortnite. kom til at gemme under sengen. Nej, vent, I gå videre for... Hvad snakker Helvede, du vent om? på mig. Jeg fik også den Jeg der... tror bare, I gik videre. Nej, men det gør vi nu. Eller jeg gør i hvert fald nu. Nej, vent. Ved du Er I hvad, hvad gør med? den der... Hvad gør den her lysende pind? Den der glow Og stick? det giver dig bare ekstra liv, Oliver. Det er lige så Rigtig. Fortnite. Jeg dør nu Jeg døde af den. muligvis. Jeg har en candle. Nah, For what fuck's was bro doing? Hvad er de der end titles? Hvor er du, Jens? Jeg er død. Så det kommer mig tilbage, eller hvad? Det er the last Ja. man standing. Bum, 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 bum. Never mind, sir. Fuck, jeg fik et chok. Speedrun. Vi skal vinde over Dream. Ved du hvad, Oliver? Fuck dig. Nej, det er min Fortnite. Det er min Fortnite. Nej, det er min! Jeg fik den. Fucking taber. Din luder, seriøst. Oh! Hey, farmand. I kunne godt lige have sagt det Oliver, lad der. lige være med at være gay et øjeblik. Hvorfor tror du, Victoria sky? Det ved jeg ikke. Det blinkede. Nej, men fuck, nej, jeg dør. Oh my god. Jeg er næsten død. Han stabbede mig i min kidney. Løb, Oh my god. løb. Nej, for helvede, I skal ikke ud. Jo, Frej, vi vil ikke dø. Nej, hvad for en vej? Hvad for en vej? Oh my god. Men fuck er det, der er ved at dø lige nu? Oh my god, jeg var så glad for, at Fortnite blev en del af det. Jeg har Oh fundet my leveren. god. Jeg har trækket ikke noget liv håndtaget. over. Nej, du må ikke røre min lever! Nej. Oliver, jeg snakker ikke om Seriøst, hvis jeg falder over en banansplit 2 gange, så er jeg død, så er jeg færdig.
Hvis jeg falder over en så har jeg gang, så er allerede jeg ringet til død. min Det lækker. Det lægger mit vildt lækker. meget. Det lægger også for mig Ja. nu. Du står stille. Ved du hvad, og- min lever er væk. Jeg kan ikke... Det er jo, du venter bare uden at bevæge dine ben der. Og sådan, jeg fik nøglen. Nå, men Oliver er i live. Hvad, skal vi gemme os? Men han faldt jo kun over en banan. Tror du virkelig, han ville dø af det? Jeg går bare igennem dørene. Ja, det gør jeg også. Hvad er det her April Fool's crap? Jamen, jeg skal jo lige åbne alle skufferne. Har du nøglen, eller Ej, hvad? Ej, jeg har ikke ej, jeg er nøglen. disconnected. Ej. Jeg har lige fundet Nej. 2 band-aids, og jeg har taget dem begge. Nej, Hvad? Oliver, seriøst. Hvad? Han Oliver, har ikke det får faldet du over en banansplit 2 gange i går, så jeg død, Oliver, og du tager Ved du hvad, bananen. Hvordan kan du gøre sådan noget mod mig? Oliver. Oh my god. Jeg er et godt menneske, Theo, okay? Jeg gad ikke at fortælle jer det, fordi de ville være sådan, hey. Altså, jeg kan slet ikke åbne skuffer overhovedet. Jeg kan godt åbne dem, det tager bare noget tid, fordi Theos fucking ass er i vejen. Ej. Det tager flere sekunder. Har jeg en holy bomb? Fortnite! Det er Fortnite! Sådan der! Ja, der er nøglen. Jeg åbner altså lige døren nu. Der er nogle frække sager. Kig ned. Nej, Teen Titans. Let's go. Teen det blinker. Hvad er det, du snakker? Hvad for en... 11. If Det er jo det, du gemte allerede. 20. Shooting star. Jeg kan altså ikke høre noget fra jer. Er du væk? Please sig mig, du døde. Fuck, du døde ikke. Hallo? Jamen, jeg vil gerne have din tekst, jeg har ikke en skid. Hallo! For jeg har faktisk... Jeg har kun... Hallo. I kan ikke bare gå fra mig. Jo. Jeg vil gerne... Din fucking emo, nej. Nej, Theo, munden er, Theo! Godt for dig. Theo, vi er nødt til at gå videre, okay? Theo, vi er nødt til at fucking gå videre. Nå. Okay. Men vi har jo ikke nogen fucking nøgle. Nej, men vi er nødt til at finde Hvad fuck vil du have fra mig? Altså... Vil du have min kidney? Ja, jeg har Der er en nøglen. flashlight herinde, Freja, hvis du vil have. jeg vil gerne... Hvor er du, Theo? Hvor er du? Hvor? Jeg er død, Freja. Nej, hvor er du, Theo? Jeg er i Jeg har himlen. åbnet. Nej! Jeg er det Oh my sidste. god! Du er i himlen med Nej, mig. nej, jeg er død! Hvem tror du... Hvem sagde, du ville være i himlen, Victoria? Snakker du Du om? vil være i himlen. Oliver, du er alene igen. Du har en større chance for at komme ned i helvede med mig, end op i himlen. Jeg kom der. Nå. Hvad skulle jeg komme i helvede for? Jeg har været en god person. Siger du har været en god person. Bullshit. Fuck, jeg vil væk herfra allerede. What? Hvad har jeg gjort noget dårligt? Altså, det Ja. er den Band-Aid! eneste, Det er min det tredje, eneste, jeg har jeg nogensinde fundet. har stjålet, det er en gummibamse fra brusen. Okay, hvad har jeg gjort? Du ved godt, at så nu Det er kommer jo en brusen og vingummi. siger, hallo. Ja, en vingummibamse Hvad er dit stjal jeg problem, fra brusen, jeg kan ikke huske, hvor gammel jeg var. En gummibams. Jamen, jeg har snakket Jeg om dør, det hvis 100 det- gange. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle i helvede for. Jeg brugte lidt over 3 timer på character AI i går. Har du set, hvordan du behandler Vil du ikke? det Okay, tavse? Theo. Nej, hvad snakker du om? Er I klar på at dø? Jo. Ja, Oliver. If you wish on a shooting star. If you wish on wish the Hvad? sun, you Vil du være will Johnny Hvad vil Wick på din sige? ass? Lille pusboy. Island boy, altså vil du have, at jeg skal synge det nu, eller hvad? Hvem Ej, fuck Oliver, sagde, jeg det ville må have, du du skulle gerne det? lade What? Monkey Island. Island boys just trying to make it. I'm Det an var island boy. Jeg har 665 mønter, Hvorfor er det, du lyder sådan? fordi at jeg er et levende menneske. Og det er på tiden. Og du skal. Der bare Det er sagde der, sådan vi kommer mega stille. tilbage. Jeg er bange nu. Og det er Oliver, Oliver. Den kommer igen, Oliver. Oh my god. Kommer den igen en gang til? Ja, det gør det den er på hardcore gang. mode. Den gør en masse gange. Det er tredje gang. I bukserne hver eneste gang den kommer. Det er måske det, fjollet.
Hvor er du, mor? What? Far, mand, det er det ikke så godt. Nå, det var den sidste gang. Nej. Bro, det der er I Show Speed, eller hvad? Han har i hvert fald en del jeg speed. viser sprint. Jeg viser sprint. Det var nogle spike. Every bitch cannot be your son. How could you say that? So you're licking your neck. Den sagde, du kunne jo også have det nu.